Jeg har lige på Tinder her, ikke? Og ikke. Hvad så? Hvem swiper du der? Alle de lyshårde, eller hvad? Ej, ja, mere, nej, det er min skaldede. Kend det der Norden Cup, er det fordi du ikke kan følge med i Adrak, eller hvad er det for noget? Ja, men det der Adrak, jeg er masters, så at vi skal ud og finde en 4,5, det er sådan lige presset nok i økonomien. Så det der Nordkop, det er delt op i MX2, så det passer mig lidt bedre. Det er sådan set, vi kører ned for at køre mod nogle folk, vi ikke kender, og det er skide sjovt. Og det rykker mig helt vildt, når man kører mod nogle folk, man ikke kender. Så kan jeg køre mit eget race. Hvad så? Begynder det allerede at trække lidt ind i MX1-maskinen næste år måske, når du står og snakker lidt om, at hvis du har lidt tid til at arbejde på det, så? Nej, overhovedet ikke. Vi har faktisk ikke engang haft snakken. Vi føler, at det går skide godt på 2,5'eren, og så længe jeg kan holde vægten nede til det ikke bliver for stor, som ham bag kameraet, så bliver vi i MX2. Det er skide sjovt, synes jeg. Det blev lige bygget væk, det andet, der du lige sagde. Ja, jeg kan godt lide det klip. Ja. Det er jo ikke live, det her. Nej, lige nok. Men hvad var det, der skete dernede? Du vandt det hele? Nej, jeg var sindssyg. Jeg var ikke engang hurtigt til kvalt eller noget som helst. Jeg gik sådan set efter at tage føringen på anden omgang i første heat. Måske sådan lige overkill nok fra min side af. Eller det ved jeg ikke, det var sådan, det var vi nok lige om. Han fik lige kigget til højre, så han mig, og så blev jeg lige læst ud i grøften. Så måtte jeg starte forfra, som vi plejer at gøre. Så der blev 4 i første heat, og anden heat, der efter et par omgange, så gik jeg op og tog føringen, og så glemte alt om alle andre, og så kørte mit race, og så det var mega fedt at køre den hjem. Og igen, så må det også have været lidt en forvirrende sæson for dig et eller andet sted, ikke? At du er egentlig lidt klar til den første DM-afdeling på nær, du døjte lidt med en ankel og så videre, og så har det bare været sådan at hoppe det hele igennem. Vi husker alle sammen Hedeland og to hole shots. Vi planlagde helt vildt meget i starten af sæsonen, og forberedte os helt sindssygt godt, synes vi. Så lige 14 dage inden, der forstod jeg en hæl og slog et halepæn, og du ved, så lå jeg lige på sofaen de første 14 dage op til, men så den skulle bare overleves, den første afdeling. Og så var vi ligesom klar derefter til at gå back in business, og siden da, altså, har jeg ikke udgået på Hedeland, så har vi jo faktisk ikke sluttet uden for top 5, ud over den her første afdeling i Randers. Så på den måde, så tegner det jo sig godt, at jeg føler godt, at jeg kan ligge inden for de der 5 først, hvis ikke jeg holeshot og begge heat og smider det hele væk, som over på Hedeland. Så hvis vi lige kan sløjfe Hedeland, så er det jo sådan set, at det var en god sæson. Men du fik underbukser til resten af sæsonen. Jeg fik her mange underbukser. Det havde jeg også brug for.